Et nyt fænomen, som dækker konkurrencer i computerspil. En tendens, der er stødt stigende i Danmark. Og derfor bliver de danske computerspillere nu organiseret i et forbund. Vinderfinger på joypadden, lykønskningshåndtryk fra modstanderen og beskeden jubel, da Danmark i dag fik en repræsentant til VM i FIFA 2008. Det er jo helt fantastisk, altså. Det er jo mere, end jeg har turde håbe på. Så ja, kan jeg vel ikke blive meget bedre. Så skal der lykkes. Men Christian Lønhardt er ikke den eneste, der i stigende grad sætter fingrene på joypadden. Jamen, i Danmark der er begyndt helt ude i græsrødderne. Vi begynder at se etablerede organisationer, som er gået ind og støtte omkring det. Vi har fået en bredere politisk fokus på området. Og samtidig har vi set nogle af de mere kommercielle firmaer, som har kunne se, at de kan komme ud til en meget stor målgruppe igennem computerspil. Derfor har en gruppe entusiaster med Rasmus Pedersen i spidsen sat sig for at skabe ordnede forhold ved at stifte Dansk Computerspilforbund. Vi vil gerne sørge for, at det er forældre, som eventuelt er lidt nervøse og bekymrede, at de kan vide, at de har en form for et sikkerhedsnet også. Forbund eller ej, Christian Lønhardt har allerede store ambitioner med VM-turnering i Tyskland til maj. Jamen, jeg skal selvfølgelig også vinde i Berlin, altså. Der er ikke noget der. Den tager vi. Med ind til Danmark, så må vi lige vise flagene. Og du kan godt bruge de $20.000, der følger med titlen dernede? Ja, helt sikkert. Det skal jeg nok finde på noget til. Vi glemmer